Sverige, der er der cirka 8-12.000 heste, men ikke umiddelbart lige kan finde. Man har ikke sat på dem. Jeg har en idé. Lad os prøve at lede i Nettos lasagne. Det er måske en rigtig god idé til at starte. Jamen, jeg kan lige så introducere mig selv som debutant, så tænker jeg, at jeg kan introducere jer. Jeg er Jacob Holm-Rode, som er introduceret. Og jeg kommer på tekst i Esbjerg. Klar, hvis vi fra Esbjerg. Sådan her. Fedt optur. Jamen, og der havde vi en samtale her den der om økologi, fordi vi havde ikke andet at lave. Og vi gået ned igen. Så vi snakker om økologi, og så spurgte jeg min lærer, køber du egentlig økologisk? Og hun sagde nej, men det er nøglehulsmærket. Jeg siger, min far har sagt, at jeg ikke må være nærmest til nøglehul, siden vi har været i børnehave. Og derudover så arbejder jeg i Sukkerbrugsen, og I kan godt få den mest akavede situation, jeg nogensinde har været ude for. Der var en tysker på et tidspunkt, der kom op og skulle have en vare, og jeg er ikke særlig god til tysk, selvom jeg nu kommer fra Esbjerg. Og så spørger han, hvad det er for noget kød. Det kunne jeg alligevel få frem til ham. Og så prøver jeg at kigge bagpå, og der står hjort. Jeg kan godt sige ko, jeg kan godt sige gris, men jeg kan ikke sige hjort. Og der står han ellers og kigger på mig, og så mu med og ved ikke, hvordan jeg takler det. Så den takler jeg ved at gå ud på gulvet og gøre sådan her. Han til hende, der ser. Altså, hvad fuck? Sådan her nu. Camilla. Hvad så siger min hjort på tysk? Hvad er en hjort? Nok. Han mødte til en kunde, der er gået op og sagt til ham, altså en hirsch. En hirsch, som der er en hjort. Og så gik han så danke, og bare gik. Og så sad jeg lidt, og kunden kiggede på mig og kiggede på dem. Så... Og det var den mest aktuelle situation, jeg har prøvet i Sukkerbrugsen. Jeg har prøvet nogle ting, men det er dog den værste. Jeg kan også prøve at snakke om min religiøse overbevisning. Jeg troede engang på de nordiske guder. Thor, Odin, kender dem? Super. Og der tænkte jeg, at det var da fedt, det der med, at man kæmper, og så når man er død i kamp, så kommer man op i Valhall og skal bare drikke og kæmpe endnu mere. Og så blev jeg 18 og kom i byen i Esbjerg. Og der er den eneste forskel, det var i stedet for våben, der brugte vi fisk. Ja, og jeg har nogle, ikke problemer psykisk, men fysiske problemer. Blandt andet så får jeg meget den blodnæse på grund af overdreven næsepilleri til at være 17. Og det har så gjort, at min blodkar op i næsen, de åbner sig spontant. Det kan ske under sex, det kan ske under sport, det kan ske, når jeg ser Kanal Sport, Charlie, et eller andet sådan. Og det er sket så typisk, når jeg nyser, fordi at det eksploderer bare op i næsen. Og så når jeg begynder at nyse gennem munden, så at fordi det hjælper ligesom. Men når man så er forkølet, så er det slim i halsen. Og når det så er, så det slim op kan mærke fra start, så tænker man sikkert, hjernen tænker, smagsløgene, de må sikkert lukke ned og tænke, ej, det bliver fandme varmt. Men smagsløgene, men sammen får de sådan noget, tænker, og det er simpelthen for lækkert. Hjernen siger, for helvede, det er pisseklamt, det smagsløgene, hvem med? Og det er så ulækkert, og så sidder du i klassen, ikke? Hvad fanden gør du så? Så du laver den klassiske pis. Og det smager sådan så varmt på vej ned også. Og jeg er ikke ligesom Dan Lille og siger, at det smagte også godt i 3. klasse, hvor der stak det jo smaget klamt. Fordi der er en blanding af blod, fordi næsen allerede er begyndt at løbe, ikke? Og ja, undskyld. Jamen, ja, nu er jeg nødt til at fortælle op. Det er jo debutanten. Ham der ikke har lært at spille endnu. Ja, jamen, jeg har også altid været god til at snakke ud fra situationer. Der er blandt andet været en situation, da jeg var i København, fordi at vi ledte efter en hed Dylan, så bare der navn kan vi indikere, han var sort. Og jeg har aldrig været i København før, og jeg ved ikke umiddelbart, hvor man leder efter sorte, så jeg gik på KFC. Og da jeg så gik derind, så sagde han til over i et hjørne, og så mig og Bo, vi stod og grinede, han var grine og grine. Og så lige pludselig kunne vi da godt se, at den største af de her pakker, han rejste ligesom op, ikke? Og stod han. Hold med kylling. Er du racist? Nej, jeg har en sort kat derhjemme. Rolig. Så tænker jeg på, kan I ikke klappe, hvis I har venner? Okay, nej. Jeg havde engang en ven. Det er faktisk en meget sjov historie. Det var fordi, vi sad hjemme med mig, og
Jeg spillede PlayStation 1, fordi jeg havde ikke råd til en PlayStation 2. Og så havde jeg så en afspilningsliste, som vi flyttede på, og der spillede de så Black Sabbath med Paranoid. Fedt nummer. Der siger min kammerat så, det lyder sgu da som Ozzy Osbourne. Og jeg kunne tydeligt mærke på ham, det eneste metal, han havde været i nærheden, det var hans kærestes bøjle. Og siger, det er Ozzy Osbourne, det er bare fra Black Sabbath af. Jeg ved ikke, er du dum, eller sådan noget, så jeg ikke følger med. Så du skal sgu ikke kaste med sten, når du går oven for at hente mel. Så jeg kan godt høre, at kammeraten er ikke helt skarpt. Men færdig nok. Afspillingen kører videre, og jeg smadrede ham i Spyro, som spiller en mand i, så jeg havde jo egentlig bundet rigtig stort. Og der går så Bohemian Rhapsody på, og der var jeg på vej op og lave jeg synger ikke nu, for jeg lød her dårligt. Jeg var på vej op og synge, og så siger han, kan vi ikke skifte videre, det er et lortenummer. Så det her det er min 3. måned på løsladelse, fordi... Man sviner ikke Bohemian Rhapsody til på min vagt. Så dør han. Nej. Og så er jeg ikke en person, der hader andre mennesker sådan generelt, men jeg har alligevel 2. Tak. Jeg er ikke sådan en, der hader personer sådan rigtig meget. Så jeg er ikke stereotyp på 2 punkter. Jeg hader homofobe. Ikke de der klassiske homofobe, der bare ikke vil være i nærheden af homo. Dem der ligesom sidder, jeg er okay med homo, de skal bare ikke stikke noget op i mig. Hvem siger du, hans type til at starte med? Og hvis der han er til røvhul, så skal han da have dig for hold kæft, et røvhul, du egentlig er. Det er helt vildt. Og den anden feminister. Jeg kan tydeligt genkende den, via at man skal give en drink. Normalt, når du giver en pige en drink, så siger du også ud, så er der ligesom 3 scenarier. Det ene, du siger, ej, du er da ellers sød, skrid. Men så er det 2. Der er den der med... Der er den der, hvor de er rigtig gode og siger, ej fint, kan du komme igen om en times tid og give mig en drink til? Eller så kommer feministerne, som lige pludselig skal kæfte op og råbe, tror du, jeg kan købe min egen drink? Jeg er selvstændig. Jeg kan gå rundt og have det rigtig, rigtig fint selv. Vi er mænd. I er mænd. I skal bare skride helvede til, fordi vi kvinder, vi kan klare os selv. Vi har styr på alting. Undtagen fodbold. Jeg har aldrig set en god kvinde fodboldspiller. Jeg var inde og skue til nogle gode patter, så vi andre drenge stod bare. Det er klart, man kan drible os, ikke? En gang jeg oplevede, at der var en ny pige, hun skulle prøve at spille fodbold, men hun havde ingen patter, så hun tabte. Jamen, jo, der var på et tidspunkt, på grund af, at der var de her med hospitalerne, de skulle til at spare, så skete der på et tidspunkt, at vi kørte 2 på en cykel, fordi vi ikke havde råd til en til i Esbjerg. Vi så kørte 2 på en cykel, og vi gik så, at vi kørte over for hegntænder, og så ramte vi en bil. Og bare roligt, det var lader, så skete ingenting. I hvert fald ikke med mig, men ham der kørte, han fik en pedal slået rigtig hårdt ned i anklen, så han kunne næsten ikke gå. Vi kørte galt ned på hospitalet, så det var rigtig, rigtig fedt, så vi kunne bare lige gå op til hospitalet, og så lige ind på vagtlægen og sige, ja, vi kørte galt på en cykel. Det var lader, så skete ingenting. Men min kammerat har rigtig ondt i øjnene, kan I ikke tjekke ham? Og der jeg har, hvis folk ikke kan se det, hvor jeg bliver store og flotte skæg, så har jeg akneproblemer. Eller har haft, eller jeg er lige lavet. Og så stod jeg og havde den her kæmpe byld om på nakken, så jeg stod sådan her. Og så sidder den her fede sygeplejerske, for at sige det rigtig pænt, om bagved. Og hun sidder. Der er noget galt med hans nakke, op og hjælp ham. Og da de så havde sparet på narkosen, så satte hun sig på mig. Hun satte sig på mig, så jeg kunne få gøret og besvimede. Jeg besvimede. Og det næste, der sker, da jeg får mig op, der har jeg fået 2 sting i tungen. Fordi min far kom ind, og så slåede mig, fordi han troede, jeg ikke sov. Det er en meget syg historie. Jamen, jeg håber, I synes godt om debutanten fra Esbjerg, og det var i hvert fald alt mit materiale for i aften. Tusind. Giv ham en Gitte Jakob Olsen, giver ham en rigtig stor hånd.